AF2, hvad er jeres status? Ni mistede livet ud for Hirtshalshavn i nat. En fiskekutter kom i havsnød, og en redningsbåd kom til undsætning. Alle ombord omkom, og alle var fra Hirtshals. Onde tunger siger, at Rasmus han måske ikke kendte farvandet herop godt nok. Du skal ikke høre på dem heller. Farvandsdirektoratet konkluderer altså, at rapporten viser, at det var fejlagtig manøvrering fra redningsmandskabets side, der var skyld i ulykken. De pikmider, de skal ikke have lov til at beskylde vores far for noget som helst. Han har sejlet bølger, der var dobbelt så store. Det gør ikke nogen mening. Hvad har du lavet? Jeg var nede på stranden og se fars båd i bjerget. Så vi har mistet nok. Din far han kommer ikke tilbage, Knik. Men begynder du på at rippe op i det her, så kommer du til at såre en masse mennesker. Jeg tror ikke, at den båd var synkefri. Det eneste, jeg kan se, det er, at nu skal der rives op i den her historie igen. Så kan vi starte forfra igen med artikler og pis og lort. Handler det her om ulykken i Hirtshals? Det kan du fandme tro, det gør. Hvis du kan bevise noget af det, du siger, så vil jeg gerne høre mere om det. Kan man slet ikke stole for dig? På grund af din film er de gået i gang med at undersøge båden igen. Ja, hvis du spørger mig, så skal ansvaret placeres et andet sted. Nu får du ikke helt banket der. 5 minutter. Det er min far! Hold din kæft!